Hej alle sammen og velkommen til den her video. Ja, nu er det anden gang jeg optager den her video, fordi den tidligere video, det kunne man ikke høre min stemme. Og hvis der er nogen af jer, der har set den, nej, det var bare ikke god nok. Så nu optager jeg den om igen, og som I, hvis der er nogen, der har set den, hørte fra sidste gang af, at en af mine fans har sagt, at de vil gerne se mig lave et Final Freddy's hus. Og Final Freddy's restaurant. Jeg siger det igen, guys, lad være med at købe det spil, der hedder Prison Escape nu, for her om en uge eller to. Fordi at det ikke er udkommet, og mig og min fætter vil lige købe. Og jeg er ikke så glad for, at jeg bliver nødt til at optage en video. Jeg er lidt træt af det. Så jeg optager lige den video om det. Som jeg så sidste gang hvis I nogensinde så det. Det ved jeg jo ikke om jeg har. Men så er jeg i hvert fald blevet færdig med det her hus. Og har fået sat nogle møbler ind i det og sådan ting. Som der ikke var færdige i sidste video, hvor funkmailen på videoen var huset der ikke var færdigt. Og hvis jeg lyder lidt sådan lidt travlt, så fordi jeg er lidt irriteret. Den der optager YouTube selv. Jeg vil faktisk gerne lige sige en ting. Kender I det, når I skal til at optage en video forfra? Efter at finde ud af enten der er noget galt med din mic, eller så din mic ikke skruer for højt op. Jeg spiller med videoen bare en total fiasko. Har I prøvet det? Fordi det vil jeg også rigtig gerne vide. Og jeg tænker lidt på noget, guys. Nu når vi er ved det her navn her, Final Freddy's og sådan ting, så tænker jeg måske ind på Tekkit, fordi jeg har nemlig Tech Game, hvor det er et hus, hvor der Final Freddy's, hvor man skal over og lave natten. Og så tænker jeg jo på, at der har jeg allerede begyndt lidt på en historie der i, om I måske kunne være interesseret i, at jeg lavede sådan en video, og begyndte sådan på at lave det. Fordi jeg vil da være super glad, hvis I skriver noget i kommentaren, det vil jeg rigtig gerne se, fordi det er sådan lidt dejligt for mig. Og ind på vores Slimebros kanal, så kommer der snart noget ud, men jeg vil ikke fortælle noget om det nu. Det skal komme sådan lidt som en overraskelse. Og jeg har link ned i beskrivelsen til Slimebros, som der er mig og min fætters kanal. Som man kan se, så er Final Freddy's gulve. Det mener altså sådan her ud. Jeg har spillet det, men jeg er blevet lidt, ja, det snakker vi ikke om. Jeg er blevet lidt rej. Lidt bange, så det er jo det. Den her video her, den bliver lidt forhastet. I kan godt høre det på mig, jeg er lidt irriteret over det. Jeg er en anelse irriteret over det, fordi jeg først skulle gøre det om igen. Og det er sådan, det er ikke så fedt. Så i hvert fald, guys, så laver jeg lige den her video igen. Men guys, I må også rigtig gerne skrive, om I vil se mere af de her Five Nights at Freddy's videoer her. Eller ikke Final Freddy's, hvis den er kodom, Andreas. Af den her med Minecraft by episoder, fordi jeg vil rigtig gerne vide det. Fordi jeg synes, det kunne være så fedt at vide, om I vil gerne se mere af det, eller I vil faktisk gerne have, at jeg begynder at optage noget Brawlhalla. Fordi lige nu der for tiden, der er begyndt på Brawlhalla. Og masser af andre spil kunne jeg også godt spille, hvis I kunne være interesseret. Så det er sådan lidt. Jeg vil rigtig gerne vide, hvis vi gider have, at jeg skal spille nogle andre ting end Minecraft Tekkit. Fordi jeg er sådan lidt typen, jeg vil rigtig gerne vide, hvis I gider at se noget andet. Fordi det vil jeg jo heller ikke bare sidde og kunne
kede jer næsten ihjel over, at jeg sidder og optager en video, og I ikke synes, det er så sjovt at se på. Men altså guys, bare en ting, I kan ikke bare skrive, at I synes, den er kedelig, og så alle andre, de synes, den er mega god. Altså, hvis der bare er der skal jo altid være, som sagt, en rådden æble i næsten alting. Hvad vi siger, en der ikke kan lide ens videoer. Der skal altid være et eller andet på YouTube, hvor der er nogen, der ikke kan lide videoer, som man laver. Altså, alle de store YouTuber, som råber den samme, så alt det der. Prøv at forestille dig, hvor mange kommentarer de får med, at ej, det gider vi ikke at se mere Minecraft nu, eller noget. Altså, det er jo fordi, at folk ikke vil se mere af det. Men jeg skal ikke godt forstå, hvis folk nogle gange synes, det er mærkeligt, hvis der er en serie inde på YouTube helt vildt godt at køre. At der lige pludselig er en, der skriver, ej, jeg gider altså ikke se mere Minecraft nu. Og så bliver I nødt til at ændre det. Det skal man altid lægge mærke til. Hvad antallet er af dem, der vil gerne se det. Har jeg lagt mærke til, at det kan man ikke bare komme og skrive, at man ikke gider. Men i hvert fald, guys, ved jeg ikke, hvor meget den her video er ved at være oppe på. Fordi jeg er sådan lidt, jeg prøver at holde mine videoer her, når jeg optager det her. Sådan en times, eller ikke en time, holy shit, Andreas, slap af. 10 minutters lang video eller et eller andet. Og nej, guys, jeg gør det ikke for pengene. Det er bare den her video her, den vil jeg helst holde lige 10 minutter lang. Fordi at, så når jeg også får lavet noget, og hvis jeg ikke holdt den 10 minutter lang, så vil jeg jo, som sagt, aldrig få lavet noget inde på den her. Altså, så men i hvert fald, guys, jeg håber, I kan lide at se dem her. Fordi det er nogle episoder, jeg laver, når det er lige for tiden, der har min fætter begyndt at redigere sine videoer og sådan ting. Og måske får I hjælp en gang med at redigere en video. I fremtiden, måske hvis jeg er heldig. Så finder jeg selv ud af det, hvordan jeg gør. Så men i hvert fald, nu laver vi bare lige det her sted. Og som ved godt, den her serie her, jeg er i gang i, hvor jeg laver de der hus, og jeg laver sådan her lidt forskellige Final Freddy's og alt sådan nogle sjove ting. Ja, de laver jeg også. Og hvis der er nogen inde på YouTube, der godt kan tænke, what? Hvorfor forsvandt den tidligere video, og hvorfor laver du bare den samme igen? Så er det fordi, at den tidligere video, man kunne ikke køre med stemme, og jeg har sat musik på inden for YouTube af, som der automatisk ligger derinde, hvis du har lyst til at redigere din video. Men nu skal jeg også lige se, hvor langt vi er oppe på. Vi er faktisk oppe på 8 minutter. Så vi kan snart ikke nå særlig meget mere. Fordi at jeg er sådan lidt, jeg vil gerne holde de her videoer lidt korte, fordi der er også nogle folk, der har det sådan. Jeg vil heller ikke se for lange videoer, fordi det overgår jeg bare ikke se, fordi de går for langsomt. Det er selvfølgelig også rigtigt, jeg kan godt sagtens forstå folk der. På det punkt, at det er ikke særlig sjovt, at man bare sidder der, hvornår er den færdig, hvornår. Jeg har prøvet sådan noget engang, og det er ikke særlig sjovt. Det der med at se livestreams til klokken røv om natten eller noget, det er bare heller ikke lige mig. Hvor man sidder i 3 stive timer og sidder og ser en livestream, det er ikke lige mig. Men sådan noget som en 10 minutters lang video, hvis det er noget man synes det er sjovt, så. Og guys, man kan godt høre, at lige nu der snakker jeg om nogle random ting, fordi altså det sidste video jeg snakker om, det kan jeg ikke huske. Men en af mine fans har i hvert fald spurgt om jeg gad at lave den her Final Freddy's restaurant. Fordi at det er et spil mig og min fætter vi også lidt begyndt med at gå op i igen.
at lave eller spille lidt igen, fordi at det var et spil, man ikke har spillet lang tid, og vi synes det er rimelig hyggeligt, eller uhyggeligt også, og vi synes det er sjovt at spille, selvom man får mange chok og alt muligt sindssygt, så er det fordi at videoerne også skal blive sjov. Og jeg ved ikke om jeg starter den der serie op, hvor det er sådan Final Fresh Story, hvor jeg laver en historie ud af det, hvor sådan videoerne bliver anskilt, og de måske, hvis jeg er heldig, bliver redigeret. For nu vil jeg gerne lige have den her 10 minutter lang. Synes jeg altså også bare, vi stopper den her nu, guys. Men jeg laver den lige det her færdigt, og så laver jeg scenen, og så det for den her video. Så bliver jeg nok lidt over 10 minutter, men så må det blive det, altså. Fordi som sagt har jeg sagt, hvis jeg kan, så kunne den blive 10 minutter. Hvis jeg ikke kan finde ud af det, så er det bare ærgerligt. Det var god point lige der. Så ja, guys. Det er snart ved at være inden for den her video her. Og så ved jeg ikke om der kommer en Brawlhalla afsnit eller en Brawlhalla game senere. Eller vi der ikke gør. Fordi det er sådan lidt, at jeg vil rigtig gerne optage noget Brawlhalla, men jeg ved ikke lige, min fætter var i gang med at redigere nogle af vores videoer. Så ja, nu skal jeg lige lave scenen, og så næste gang tænker jeg på, at det bliver igen lidt Five Nights at Freddy's realiteret. Ej, det var godt, Andreas. Du er lige ved at snart skal spille videoen af, og du smadrer en blok. Kan jeg da også godt se, Andreas. Det er rimelig godt klaret. Men i hvert fald, guys, tror jeg snart, det er inden for den her video. Video. Undskyld, hvis jeg puster en mimik. Det var ikke lige meningen. Og guys, det var mest fordi, at min sidste video, den var sådan, jeg ikke kunne høre. Det har jeg nok lige fortalt 10 gange nu, men det skal vi ikke snakke om. Men jeg ikke kunne høre mig og sådan ting. At videoen blev heller ikke så god. Og jeg havde nogle problems med sådan ting. Med for eksempel det der musik, jeg har sat på, du kunne ikke lige finde ud af, hvordan jeg skulle gøre og sådan ting. Men i hvert fald, guys, vil jeg stille mig op på scenen. Wow, det er selvklart lige der. Nå, jeg vil sige rigtig mange tak for at I så med. Og sidste gang glemte jeg at sige, altid husk at like og subscribe og skrive en kommentar. Og lige ved siden af subscribe-button er der så en klokke. Den må I rigtig gerne trykke på, hvis I vil have at vide, når jeg optager en video. Fordi YouTube har en bug med, at de først fortæller det 2 dage efter. Men ellers ses vi i næste video. Og det der, det var gammel tid, men det snakker vi om. Ses vi i næste video.